Jeg har lavet en række videoer med tips til parforholdet. Hvordan man nu håndterer det, hvis det føles lidt anstrengende her under corona-udfordringen. Måske føler du, at din partner lyver. Det jeg opdagede, det er, at mænd og kvinder lyver ikke. De tror, at den anden lyver. Men vi har bare forskellige måder at opfatte ting på i forskellige strategier. Og ganske kort fortalt, for jeg har lavet andre videoer, hvor jeg meget mere detaljeret beskriver det her. Ganske kort fortalt, så overdriver mænd. Vi vil gerne gøre tingene større og bedre, og vi ser mere positivt på tingene. Så vi overdriver fordelen og underprioriterer ulemperne lidt. Så hvis vi siger, at vi er der om en halv time, så kan der godt gå en hel time, før vi kommer. Men i grunden, så vil vi ønske, at vi er der, den halv time. Så mænd lyver ikke, det tror kvinder. Kvinder lyver ikke, det tror mænd. Nej, kvinder, de beskriver deres følelser. Og så spørger manden måske, altså i går, der sagde du, elskede mig, i dag siger du, hader mig. Løg du i går, eller lyver du i dag? Nej, kvinden beskriver bare sine følelser. Og vi tror, at vores partner lyver, men det er ikke tilfældet. Og det handler om at kunne kommunikere med hinanden og snakke sammen og vide, at der er forskel på os. At være klar over, at vores partner er ikke ligesom os. Og tricket er at kende den anden grundlæggende. Hvis du kunne bruge det her trick eller det tips her, så er du velkommen, og du vil have flere af dem helt automatisk, så er du velkommen til at abonnere på min kanal. Du må også meget gerne fortælle andre om det, altså dele det, hvis du synes, at det har været et godt tip.